Hej. Sådan en stille tirsdag aften i min sommerferie. Sidder udenfor og nyder det gode vejr. Dejligt stille og roligt. Solnedgang. Men jeg er jo så heldig, så jeg har hverken har kamerastativ eller noget, så det her det er sådan en ægte gang dogme. I det bedste Lars von Trier-stil, men jeg har været en tur nede på et lille gartneri syd for Køge og købe nogle planter. Kan jeg jo ikke lade være. Og nu skal jeg prøve at smage en, der hedder Madame Jeannette. Fint navn. Og angiveligt skulle den være rigtig stærk, og det kan jeg jo godt lide. Men jeg ved ikke rigtigt. Sådan en lille creme en her. Ja. Skål. Tyk og langsomt. Ja. Begynder at sprede sig en vis varme i mundhulen. Det. Min tunge den brænder sig egentlig ret meget. Jeg er ikke engang sikker på, at den var helt moden endnu. Men det skal nok gå. Og hvis det ikke går, så kommer der ikke mere fra mig nogensinde. Hold da kæft. Så ja. Jeg tror jeg vil gå ind og lide lidt på mig selv. Hold op. Den er god, den kan anbefales. Så. Ja. Han fortsat rigtig god sommer.